Matematikkens historie på 100 sekunder. I tidernes morgen fandtes matematikken allerede, og den bestod hovedsageligt i at tælle og regne. Babylonerne og Egypterne kunne løse andengradsligninger, og de vidste udmærket, at A i anden plus B i anden er lige med C i anden. Pythagoras var en beskeden mand, som gerne afgav sit navn til læresætningen, som havde været velkendt i mange hundrede år før hans tid. I Grækenland tog matematikken for alvor fart. Zeno fandt paradokser, Euklid tegnede trekanter og cirkler i sandet, og geometrien udviklede sig gevaldigt. De forsøgte at kvadrere en cirkel, men fejlede. Og da grækerne opdagede tal, som ikke var almindelige brøker, blev de skræmt fra vid og sans. Romerne bidrog med et besværligt talsystem, araberne dyrkede algebra og løste mange ligninger. I middelalderen skete der ikke så meget. I renæssancen blev matematikken skudt i gang igen. Tredjegradsligningen blev løst ved indførelsen af komplekse tal. Newton og Leibniz kæmpede en indædt kamp om at stå som infinitesimalregningens fader. Ingen af dem lever den dag i dag. Den store, måske største matematiker Euler lagde blandt andet navn til Eulers tal, Eulers konstant, Eulers ligning, Eulers sætning og Eulers vi-funktion, mens han spacerede på broerne i Königsberg. Senere brillerede Gauss inden for blandt andet talteori, geometri og sandsynlighedsregning, og han beviste algebraens fundamentalsætning, så I kan være rolige. Polynomier med komplekse koefficienter har rødder. Ikke længe efter viste nordmanden Abel, at femtegradsligninger ikke kan løses, selvom Gauss sagde, at ligningerne havde løsninger. Bliv ikke bange. Ligningerne har løsninger. Vi kan bare ikke finde dem med brug af elementære regneoperationer. Abel døde meget ung. Galois arbejdede også med femtegradsligninger og døde meget ung. I det 19. århundrede dukkede mængdelæren op, og Russell fandt et paradoks. Der var stor krise, Hilbert kom med løsningsforslag, og måske var han også skagensmaler. Banach og Tarski fandt et paradoks. Gödel viste sine ufuldstændighedssætninger. Spilteori blev populært, og i morgen skal du til eksamen i matematikkens historie. Er du klar?